Hej, og i dag skal vi lave laks, stegt på panden. Vi skal lave ovenbagte gulerødder og kartofler. Så skal vi lave champignoner, der er let ristet, og en tomatsalat. Jeg starter først med at sætte grøntsagerne her i gang, for det er dem, der tager længst tid. Og igen, der er jo godt med kartofler i den her ret. Ja. Som jo faktisk er rigtig godt, hvis man ønsker at slanke sig netop, fordi de mætter sig godt i forhold til kalorieindholdet. Og også med laksen, der har vi også en rigtig god slankevirkning, fordi der er nogle sunde fedtsyrer i, omega-3 fedtsyrer, som faktisk er livsvigtige fedtsyrer. Så hvis man spiser fedtfattigt, så er det ekstra vigtigt, at den smule fedt, man spiser, har en rigtig god kvalitet. Og der er laksen god med de her omega-3 fedtsyrer, som i øvrigt kan gå ind og øge fedtforbrændingen. Ja, okay. Så er der D-vitamin i laks også, som også kan spille en vis rolle i forhold til vægttab, men jo i øvrigt har en masse andre sundhedsfremmende virkninger. Og der kan det være svært for danskere at få nok D-vitamin, fordi vi jo ikke har så meget sollys og generelt ikke spiser så meget fisk. Så husk at spise fede fisk, som for eksempel laks. Så får man nok af det hele. Så putter jeg lidt olie på. Ja. Som også er god olie, ikke? Når man skal have det. Olivenolie, den er udmærket. Men med al olie, der skal man jo, det er jo kalorier på tæt form, så det gælder om at bruge så lidt som muligt i princippet. Det kommer godt med salt og peber på. Det skal man altid huske, så det smager lidt. Specielt igen, når det er lette retter med ikke så meget fedt, så skal man selvfølgelig tilsætte en eller andet form for smag, og det er salt og peber en god ting. Det fremhæver smagen, der er i ingredienserne i forvejen. Lige præcis, og olien oven på gulerødderne, eller hele taget det, man får det fedtstof, samtidig med, at man spiser gulerødder, gør, at man kan optage de A-vitaminer, der er i gulerødderne, og karotenoiderne og sådan noget i gulerødderne bedre, som faktisk også kan øge fedtforbrændingen ved at sørge for dannelsen af væksthormon. Okay. Jeg sætter den i ovnen i 25 minutter. Så vil jeg gå over til at riste min svampe, og jeg bruger... Per, vil du tage den? Ja. Tak. Jeg bruger østershatte. Østershatte er gode, når man har dem sådan her. At man så river den let sådan her. Okay. Giver det fin struktur, og det virker ligesom naturligt, i stedet for at man står og skærer den. Mens den står og varmer, så vil jeg tage laksestykket her. Det vælger jeg at stege på skinsiden. Og det gør jeg, fordi at det er nemt at pille skindet af bagefter, men det bevarer saften i fisken. Smart. Så ikke noget med at vente den undervejs? Nej. Bare lige til allersidst. Man skal lige vente den til allersidst? Ja, det skal man. Specielt når den er så tyk som det her. Ellers er den jo rå. Ja, lige præcis. Den må godt være kun lige tilberedt, men ikke så den er rå indeni. Okay. Putter lidt olie på herovre. Jeg kan i mellemtiden, mens den står varme op her, så vil jeg lave min tomatsalat. Og der har jeg skåret for hakkede tomater og rødløg. Dressingen er en hvidvinsedike. Økologisk hvidvinsedike. Hov, Per, vil du ikke hjælpe mig med den? Ja. Der er en kniv derhenne. Tak skal du have. Peber. Igen peber og salt. En lille smule olie. Og så tager jeg tomaterne her. Dem vender jeg op i dressingen. Sådan. Og Per, hvis du vil komme en lille smule ned i sådan en spiseskefuld. Tak skal du have. Og løg. Meget finhakket løg. Meget finhakket løg. Det er selvfølgelig lidt en smagsag. Mm-hmm. Det er delikat, synes jeg, med, når de er finhakket. Sådan. Det serverer jeg på sådan en tallerken her. Og løg er jo faktisk måske den grøntsag i virkeligheden, som i de der forskellige undersøgelser over sammenhæng mellem
hvad man spiser og risikoen for sygdom, der er det den madvare, der oftest er forbundet med nedsat risiko for alskens dårligdom. Så hvis man kun gider at spise en grøntsag om dagen, så er det ret godt at vælge et løg. Så er løgn god. Ja. Er det antioxidanterne? Det er alle mulige kræftforebyggende stoffer og antioxidanter, der giver et bedre, mindre farligt kolesteroltal, så man ikke får så meget overforkalkning og sådan nogle ting. Jeg steger nu fisken færdig her. Samtidig med vender den lige her til sidst. Og skindet her er sprødt og dejligt. Hvis man kan faktisk godt spise det, hvis man kan lide det. Det er lidt en smagsag. Vi har i mellemtiden snydt lidt med grøntsagerne, så de er færdigstegte. Vil du række mig en tallerken, Per? Ja, meget gerne. Ja, vi har tomatsalaten her ved siden af. Og så tager vi vores rodfrugter. Og de har fået en dejlig farve nu. Og kartoflerne er sprøde. Det er næsten ligesom slanke pomfritter. Det er simpelthen slankefritter, vi skal have nu. Ja, det må man sige. Det er fantastisk. Sådan. Og på vores champignon, eller vores svampe, vender vi det lige med en lille smule hvidløg til sidst. Hov! Den snupper lige tilbage igen. Jeg tror, det var en flyvefisk, vi var ved at få lavet der. Ja. Lad os bare sige det. Jeg snupper den her. Der er mange dele i den her ret. Så Ja, det er så næsten en fest med dig. man skal være velforberedt. Men det er man Men jo alligevel nogle er det gange. simpelt. Ja. Sådan er det jo ofte lige første gang, der kræver det lidt ekstra planlægning. Ja, lige præcis. Men jeg synes, det egner sig godt til netop til en fest, fordi der er lidt ud over det sædvanlige, lidt ud over hverdagskost, når der er så mange ting. Ja. Selvfølgelig kan man også vælge at droppe tomatsalaten, eller droppe svampene, hvis man synes, det bliver for mange ingredienser. Altså de der små detaljer med lige at få stablet slankefritterne og gulerødderne op af hinanden. Det gør så godt, ikke? Jo, det er flot. Så tager vi laksen. Serverer den her. Og som jeg sagde før, enten med skind, som er sprødt. Det smager dejligt. Men man kan også vælge at tage det af. Det slipper jo ganske let. Ja. Lægger det herover. Så tager jeg lige lidt salt og peber til sidst, inden Per han smager på det. Værsgo. Og så den tager man så ved siden af, tomat. Ja. Ja. Dejligt.